Hvad er det for et budskab, I møder op med i dag? Vores budskab er egentlig at præsentere det mad, vi serverer nede fra Hamlet, som er caféen nede på, ja, nede på Hamlet. Og så vise, hvad det er for noget mad, vores hjemmeboende pensionister her i kommunen får. I er meget populære her. Der er flokkes mennesker om jer. Tror du, det er sådan den trend, der er, at mad, det er noget, vi skal gå op i alle sammen nu? Jamen, det tror jeg. Men jeg tror også, mad, det er med til, det vækker vores sanser. Og man kan dufte, vi har kajesuppen med her, og med vores frikadeller, så det er klart, det er også det, der vækker det. Men generelt er folk interesseret i mad. Hvad er det for nogle råvarer, I præsenterer, når I laver mad? Jamen, det er rene råvarer, kan man sige. Vi vil gerne lave vores produkter selv. Vi har for eksempel vores frikadeller, som vi i det danske madhus laver fra bunden af. Vi køber dem ikke fra Dagrofa eller hvad hedder det, Danish Prime, som vi også hedder. Så vi vil gerne prøve at vise, at vi godt kan lave hjemmelavet mad, selvom det er i store portioner, og det har en god smag. Så det er sådan set slow food, der er blevet moderne igen, efter vi har fået det nordiske køkken, og vi gør hinanden berømte rundt omkring i tv og så videre. Alle tv-stationer har et madprogram. Hvor mange besøger og spiser nede hos jer? Nede i caféen på Hamlet, der er der cirka gennemsnit 100, der kommer forbi på en dag. På en dag 100 mennesker, så skal I være lidt på beatet allerede fra morgenstunden. Det kan du tro. Vi står tidligt op. Men man kan sige, at generelt så laver vi meget mad. Vi laver jo mellem 600 og 800 portioner dagligt i køkkenet til vores hjemmeboende pensionister. Så det vil sige, at der er også mange, der kommer udefra, fordi så det er nemmere at gå ud ned hos jer. I laver god og vel til at lave mad, og så slipper man lige selv den dag for at lave mad. Ja, vi har rigtig mange, som kommer i vores aktivitetscenter. Det er største del af dem, som kommer, som spiser. Så har vi nogle enkelte, som er en tur over på Kulturværftet, og ved, vi er der, som kommer over og får deres frokost derovre bagefter. Men primært pensionister, skal det så siges. Ikke? Det er pensionister. Hvad med opskrifterne og sådan noget? Kommer de og spørger om, hvordan I har tilberedt maden? Det gør det, ja. Altså sidste år, da vi var her, der havde vi gulasuppe på, og der havde jeg nogle stykker, der kom ned og hentede en opskrift. Så de er interesserede i at vide, hvad det er, hvordan man laver dem. Mad til ældre, det har været skældt meget ud i ny og næ, og det er ikke godt nok, og så sætter man en kendt kok på og sådan noget. Men man må da sige, at I har rigtig succes, når der kommer 100. Ja, men jeg synes også, det er god mad, vi laver, og jeg synes, det er forkert, at man har skældt det ud, fordi det, som man kan sige med mad, som vi laver det er god gammeldags mad, hverdagsmad, det er ikke gourmetmad, det er ikke restaurationsmad, og jeg tror, det er det, nogle kokke nogle gange tager fejl af. Vi siger tak og held og lykke i fremtiden med den gode mad. Jo, tak skal du have.